Hvad synes du egentlig om Dirty Dancing i filmen? Jeg synes, den var smadret god. Jeg synes, at filmen er en legendarisk film. Jeg elsker den film. Jeg har set den rigtig, rigtig mange gange. I hvert fald 3 gange. 2 gange eller sådan noget. Det er lidt latterligt, og jeg skammer mig en lille smule, men jeg så filmen for første gang i går. Man kender hele historien, ikke? Med den der lidt forlegne pige, der bare bliver en star. Who puts baby in a corner? Musikken, dansen. Hele sættet op, og den energi, der ligger i det. Jeg glæder mig til at se, hvordan den er konverteret til et teaterstykke helt vildt meget.